drejer hest. Nå. Færdig lidt af. Ja. Den er helt oppe på vejen. 89. Hvad er du? 84? Eller det var det så. 85. Det er kun godt for dig. 84. Ja, men det er mere lokalt. Shit, du kan huske det? Ja. Det er vores telefon. Ja, hvem er det? Skal vi sætte vores telefon på? Nej, det kan du. Det er ikke meget, der sagde. Det er rigtigt. Det er rent, hvad er det? Prøv at se. Ikke musikken, eller er det fordi, vi stopper, eller hvad er det? Ja, nu skal jeg lige logge på først. Nej, det er det, jeg snakker med dig om nu. Når det er wifi, der kommer ind her i bunden. Ja. Er det wifi, der kommer? Og det er musik. Det er bare smart over. Så skal du bare de første 20 minutter. Så kører de der svartpost en gang om ugen.